转向队伍，大概剩下的飞路。哇，很久不出来。啊，飞嘞！啊，飞嘞，出吧。Komm Junior, komm Junior, komm Junior! Fällt sie bei, Junior, fällt sie, komm doch! Tobi! Ja, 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 ja
Thank you.
Joachim! Ali, geht vor! Kom op, Køster! Køster!
god lyder ind bag. Jesper, han er over i modsat side, når det er, ikke? Skift dig næste gang. Junior, kom! Sexan! Hvem tryllede den her gang? Køster. Var det Køster? Det er over ind på her. Der er ikke styrke i de briller der, eller hvad sker? Jeg kigger igennem kameraet for pokker, mand. Det er jo sådan nogle små bitte tændstik, mand. Kom hen bare efter og se, hvor lidt... altså, jeg kan ikke engang se bolden. Venter! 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 Ven
Der kan de lægge sig på de fødder. Ja. Og det vi ikke lægger, så får vi ikke noget. Nej. Ej, det har været mest til deres fordel. Jeg synes altså også, der har været et par fejlkendelser. Ja, det synes jeg også. Det er først, at jeg ja. Det må man også godt. Godt arbejde, Jon. Nej, lad os se felt, fri felt! Nej, jeg skulle bare ikke have den i hovedet. For heldigvis det er det med, at man kan flytte sig lidt hurtigere, når man ikke har det der store stativ. Kom her, Dier! Kom her, Dier! Kom! Kom! Sådan! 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 Vær med over! Fald lidt ned af den, Dier! Følg med over! Sådan! Godt, Jaksen. Det er godt, kom ind her, Junior. Det er glimrende. Kom igen. Kom igen, kom igen, Admir, kom igen! Det er okay. Det er okay, Admir. Så fejrer du lidt, Admir, så fejrer du lidt. Kys dig helt op, ikke? Det er fint. Det er fint, man. Det er helt deroppe. Magnus, smål til fattet. P, P, kom her. Der er også under her, der er også under her. P, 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 P. Kom nu, P. Ja, kom nu, P. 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 Lige ved at blive sparket i hovedet. Salle! Ja, ikke du! Men husk tilbage løbet, min ven! Kom!
og lige har spillet lidt nede den anden ende. Igen. Han var ude. Men jeg så kunne bare lade den løbe til målstang, ikke? Han tog tøj. Sæt ind til de forsvaret, ikke? Ja, det kommer ind på højre bak. Hvad er det?
Igen, igen, igen. Igen. De regler, det kan jo ikke passe. Jamen, det kan jo ikke passe. Vi kaster højt ud til en kære, så vi kan jo godt spille. Ja, den er helt galt, mand. Kom nu, mand! Hvor stor skal han have stoppet spillet? Men det gør han ikke. Kom hele vejen, Junior! Kom nu! Hop igen! Kom, hop igen! Videre, Junior! Videre! Kom, Adbjerg! Kom, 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 kom! Kom, Adrian, kom, præst! Hvad så fedt? Hvad er det, Adrian? Kom, Adrian! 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 Kom her, Bjørn! Kom her, Bjørn! Kom her, Bjørn! Kom her, Bjørn! Sådan! Dej, skal vi ind, vi! Ej, fisk! Bedre, bedre, sørg, bedre, sørg! Bedre, pæk, bedre, pæk! Og vi på mig, vi på mig! Og vi er der selv, vi er der selv! Høj, høj, vandre! Høj, vandre! Høj, vandre! Høj! Høj, vandre! Høj, vandre! Høj, vandre! Høj, vandre! Høj, vandre! Høj, udmærket er det her! Kom ud! Vej, vej, vej! Afsted! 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 Kom nu! Tre, frikker! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom Falle! Kig bag dig! Højre fast!
Jo, så de ikke kan spille på to. Hold sæt! Hold sæt! Hold sæt! Sidder der egentlig tilbage? 6 minutter, du står meget. Julia, kom! Min tøj ud og slut med jer. En gang til, så går I væk. Jeg gider ikke høre noget som helst. Jeg er lige glad. Hvad er det? Oplagt scoringschance. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Hvorfor, gutter? Nej, nej, du skal ikke give ham den der, vel? Fint nok, kom igen. Ja, tosse, de målmænd. Hej, dommer. Spejler, spejler. Hvad er lige dommer? Hvor lang tid er der? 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 Jeg siger til løbet. Så kan jeg løbe. About two.
du dommer. Der er ikke været 5 minutter til, dommer. Kom nu, Arnej! Kom, vi er jo væk! Vi skal bare nå den her! Fyld op, gutter! Hey! Yeah.